Sanger, what was you? Mor, hun er skudt. Mor kan ikke rejse sig. Du bliver nødt til at løbe med nogle voksne ud og få fat i far. Den 3. juli 2022 bliver 10 personer skudt i Fields. Det handler faktisk om sådan en knytnævehul ind, der bliver skudt væk her. Og det vi også ved nu, det er, at der er flere dræbte. 3 personer dør, 4 bliver alvorligt såret. Jeg kunne have været død, altså. En af dem er Anja Rune. Hun bliver skudt 2 gange. Han står faktisk ved mit hår. På mit hår. Men Anja Rune bliver reddet. Jeg holder hende stadigvæk i hånden, og jeg taler stadigvæk med hende. Og jeg prøver at fortælle hende sådan noget som, at vi er på vej ud. Vi er snart ude, vi er snart i sikkerhed. Det her er fortællingen om et af skudofrene fra Fields, og hvordan hun bliver hjulpet af en mand, hun ikke kendte. Anja Rune er blevet skudt i låret og i skulderen. En del af hendes lunge har været klappet sammen, og hun har brækket flere ribben. Og sådan er min tur, når jeg skal ud på. Jeg skal i luft. Jeg er i hvert fald hullet her, som kører ligesom her, og så hele vejen herop, og der er blevet fjernet projektil herindefra. Det er så glasskårene. Min skulder, den er så lappet sammen, som gør, jeg kan løfte den hertil. Jeg kan så godt løfte den op. Søndag den 3. juli skal Anja og hendes datter til koncert. Min datter på 13, hun skulle ind og opleve sit store idol, Harry Styles. Hendes første store koncert, som vi havde planlagt, at vi skulle i Royal Arena se. Inden koncerten beslutter de sig for at spise i Fields. Klokken nærmer sig 5:30. På anden sal ligger der flere restauranter, og på det her tidspunkt er der mange mennesker og lange køer. Anja Rune og hendes datter stiller sig i kø her foran Burger King. Så står vi i køen og næsten lige stiller os i kø. Og så hører vi et smæld. Først tænker jeg, at det er den, der går i stykker. Et tag, der falder ned, eller et vindue, der bliver smadret. Ikke langt fra køen, lige her, er Snorri Trastersen. Hvis der sker noget i Royal Arena, så påvirker det salget her. Han er driftsleder i KFC i Danmark. De driver han sammen med flere familiemedlemmer. Jeg er sådan set lidt vokset op med det. Han er på arbejde den søndag, hvor han ved, at der bliver travlt. Måske omkring klokken 4 var jeg kommet her. Så var det jo bare ligesom fuld gas på. Og så helt pludselig, så sker der noget, som vi ikke rigtig sådan forstår, hvad det er. Jeg ved ikke helt, hvor jeg har været. Jeg har bare været herovre. Og Hvad hører du så? noget, der lyder som en ballon, der eksploderer. Men det er jo meget mere voldsomt. Rigtig voldsomt. Det er næsten på højde med fyrværkeri-lyd. Folk begynder at skrige, ligesom at de er bange. Plus at folk begynder at styrte rundt.
og så kommer der flere eksplosioner. Og der på det tidspunkt, så går jeg ud for ligesom tjekke situationen og ligesom finde ud af, hvad er det, der sker. Og så er det, at folk løber fra det her område over til venstre. Her står Anja Rone og hendes datter stadig i køen. Og så kommer der bare en sort masse af mennesker sponsende hen imod os. Og der forstår jeg jo godt, at der er et eller andet, der er gået helt galt. Hvad Anja ikke ved er, at smældene kommer fra skud, affyret på etagen under hende. Anja tager om sin datter og søger mod rulletrappen her. Det samme gør masser andre mennesker. Folk begynder at falde, fordi de er jo panikslagne, og så falder en, så falder en anden. Hun har på det her tidspunkt kun fokus på sin datter. Jeg tænker bare, hun skal ikke mase. Fordi jeg kunne jo mærke, at jeg er voksen, og jeg er ikke en lille pige, så hvis jeg bliver mast på den måde, så kunne hun jo blive mast fuldstændig til plukfisk. Anja Rone er først og fremmest et familiemenneske. Hun mødte sin mand for 22 år siden, da de begge var under uddannelse som bygningsmalere. I dag har de 3 børn. Det eneste, jeg faktisk tænker på, det er, at min datter, at hun ikke skal komme til skade. Det er faktisk hele vejen i det her, der er min fokus på hende. Anja husker, at hun presser sin datter under menneskemængden. Undervejs lænder hun selv længere ned af rulletrappen. I det, jeg rammer, så mærker jeg, at det gør ondt. Og lige det, jeg tænker, af for helvede, så bliver jeg skudt i ryggen. Og når lige op, tænkte, var det et skud? Er det sådan, det føles at blive skudt? Første skud ødelægger Anjas skulderblad og brækker flere af hendes ribben. Lige efter rammer projektil nummer 2. Så bliver jeg så skudt igennem benet, og jeg ved ikke, hvor han står henne. Jeg aner ikke, hvad der foregår. Flere mennesker er løbet ud i baglokalet her for at gemme sig. Det var bare sådan... Det er bare ligesom kaos, panik. Men Snorri Trasterson løber ikke med. Han forsøger at hjælpe flere om bag restauranten. Det er ikke engang sådan, at jeg tænker over, at jeg gør det, jeg gør. Jeg bare gør det. Men jeg kan høre, at der kommer skrig ned fra rulletrappen. Og på det tidspunkt, så er restaurantområdet, kan man sige, tømt på mennesker. Så smutter jeg ind i køkkenet og gemmer mig bagved maskineinventaret. Anja ligger nu i bunden af rulletrappen. Og jeg ved jo ikke, hvor slemt det er. Jeg kan bare mærke, at det gør meget, meget, meget ondt jo. Jeg ligger så hernede og tænker, manden, den person, eller hvad der sker, han er jo ude på at slå folk ihjel. Og jeg prøver at finde fokus, imens jeg selvfølgelig er hamrende bange for, at min datter er blevet ramt. Og lægger min cardigan sådan så der er åben ved munden og lukket, men jeg sådan kan fornemme, altså jeg kan se herop, sådan rundt om. Og prøver faktisk at spille død. Og tænker, hvis jeg spiller død, så gør han mig vel ikke noget mere, end han har gjort. Da jeg så ligger sådan her, og jeg er dækket til, så kigger jeg op og fornemmer hans sko. Han står faktisk ved mit hår. På mit hår, for enden af rulletrappen. Så jeg ligger her med mit hoved, og han står her. Så jeg kan se i en skygge, en form af en fod, hans lår, eller hans ben med hans hår, hans bukser og en hånd, der står sådan her med et riffel eller sådan noget. Og lige der tænker jeg, nu tramper han mig ud. Og jeg prøver stadig at trække vejret og håbe på, at han går. Og det gør han så. Jeg kunne ligesom være i den her stilling her, og der kunne jeg ligesom se ud til rulletrappen. Så der kan jeg se ret tydeligt, hvordan han bevæger sig. Frygter du ikke for dit liv her? En smule, ja. Jeg kan godt komme til skade. Jeg kan godt til med død. Jeg tror, at alle mennesker har været dødsensstille, fordi de har forstået, at okay, sig ikke noget, ikke skabe opmærksomhed. Bare vent, indtil politiet kommer for at hjælpe. Anja Rone ligger så stille som muligt, efter at gerningsmanden er trådt væk fra hendes hoved. Og så kan jeg se, at han går over og står af facaden med noget tøjforretning herover. Og så står han ligesom Rainbow og holder sådan lidt stolt det her gevær. Hvor jeg tydeligt kan se geværet og hans omrids i ansigtet. Og det kan jeg jo se ud af den der lille sprække, jeg har. Han siger så, hvorfor gemmer jeg? Det er jo ikke rigtigt. Men den måde, han sagde det på, det var sådan lidt drenget. Ligesom han troede, han var med i leg. Og det tænker jeg, okay, så er det nok en psykisk syg. Og det var også derfor, jeg gerne vil fortælle min historie, fordi jeg ved, at der bliver lukket en masse psykiatriske pladser. Der er en masse syge mennesker, som har brug for hjælp. Jeg er ikke sur
på ham, der skød mig. Han er lige så meget et offer. Selvfølgelig skulle han ikke have skudt folk, men han er syg. Han skulle have haft hjælp. Det kan ikke være rigtigt, at vi skal spare på de punkter. Efter nogle minutter forsvinder gerningsmanden gennem dørene til varelageret over for Snorri Thrastason. Og der tror jeg, at han er smuttet endeligt. Og så på det tidspunkt går jeg ud for at fortsætte min hjælpeopgave. Men så kan jeg se, at han kommer ud igen, så jeg bliver nødt til at gemme mig igen hurtigt og håbe, at han ikke rigtig har set mig. Bare tag det stille og roligt, så skal du nok kunne klare det her. Klokken 17.48 anholder politiet den formodede gerningsmand på bagsiden af centret. Anja råber alt, hvad hun kan på sin datter. Sille, min datters navn. Hun kan ikke se nogen ligge bag bunken, som er ved at få rejst sig op og skal til at stikke af. Og hun hører så mit navn, eller jeg råber på hende. Og så hører hun mig skrige, og hun råber: mor, jeg er okay. Og hun ser jo stadig ikke, at jeg er ramt der. Og så ligesom op, det var mit fokus. Mit barn var okay. Jeg får sagt til hende, mor, hun er skudt. Mor kan ikke rejse sig. Du bliver nødt til at løbe med nogle voksne ud og få fat i far. Du bliver nødt til at høre efter. Du må ikke blive her. Du skal væk. Jeg er okay. Heldigvis var der så 2 søde piger, der ligget i hendes lille bunke, eller hvad man siger, dem jeg havde skubbet hende ind sammen med, som river faktisk hende med ud, fordi man har jo ikke lyst til at forlade sin mor, når hun bliver helt blodig. Der havde det sådan, hvis jeg nu, så er det faktisk, altså det er ikke okay, men det kunne jeg acceptere på en eller anden måde, fordi mit barn må komme ud. Kan det mening? Jeg venter nogle minutter, før jeg spørger en af mine kollegaer, hvis han tør følge med mig og tjekke, hvordan situationen er derude. De starter med at gå mod rulletrappen. Her får Snorri øje på Anja, som bløder kraftigt. Der er allerede 2 andre. De er nok ved at hjælpe damen. En af dem får så ideen, at du har et bælte. Kan vi ikke bruge bæltet for at prøve at gøre et eller andet? Jo, selvfølgelig. Det tager vi og forbinder lige oven for hendes sår, sådan for at bremse blodet. Og så bliver der strammet op, hvor jeg kan huske, at jeg skriger. Det gjorde ondt. Det gjorde mega ondt. Beredskabet er nu på vej ind i Fields, og Snorri fanger deres opmærksomhed. De tager så den beslutning, at vi kan ikke blive her. Vi er nødt til at være et sted, hvor vi er i mere sikkerhed, hvor vi ikke er synlige. Og så bør jeg hæve min højre arm væk fra rulletrappen og ind i en butik bagom noget tøj. Cirka herover sidder vi, og politibetjentene, de begynder at arbejde på hendes lår for at lægge et mere professionelt bandage, end det vi har sat. De andre 3, der hjælper Anja, forlader stedet. Snorri bliver bedt om at fortsætte med at tale med Anja. Og så prøver jeg bare at tale om nogle uvigtige ting. Et eller andet, som hun bliver nødt til at svare på. Og han begynder at sidde og snakke om chokoladekager, og hvad vi skal have den her chokoladekage. Vi skal lave en chokoladekage sammen. Og holder mig bevidst og slår mig på kinderne, hver gang jeg lige, hvor jeg godt kan mærke, nu er den der. Er det bedre at lave chokoladekage med hasselnødder eller med mandler? Er det bedre at lave hindbærtærte eller jordbærtærte? Hvilket smager bedst? Jeg tror, hver gang hun ikke svarer, at hun er ved at miste bevidstheden. Og et eller andet sted hen, så ved jeg, at jamen, jeg skal holde hende ved bevidsthed hele tiden. Det er vigtigt. Snorri han siger til mig, er du bevidst, så gør jeg sådan her i stedet for. Fordi, for at fortælle, at jeg er bevidst på det punkt, jeg kan på det her tidspunkt. Så når de er færdige med låret, så laver de hendes rygskade. Og der beder de så mig om, at hvis jeg kunne holde for skudsåret med en eller anden type bandage, eller hvad det hedder, sådan en pude, mens de løfter hende op. Og hver gang hun bliver flyttet, så skriger hun af smerte, så det er jo ikke særlig
en særlig ustressende situation, man er i. Flere betjente støder til, og de lægger Anja op i en stofborg. Snorre hjælper med at få hende ud. Og jeg holder hende stadigvæk i hånden, og jeg taler stadigvæk med hende. Og jeg prøver at fortælle hende sådan noget som, at vi er på vej ud. Vi er snart ude, vi er snart i sikkerhed. Mens vi gjorde det føltes som en halv evighed. Du er næsten færdig med opgaven. Og du ved ikke, hvad der kan ske. Og jeg siger, jeg kan ikke mere. Nu kan jeg ikke mere. Jeg kan ikke mere nu. Og det når jeg lige at sige, når vi kommer ud ved hovedindgangen, hvor lyset kommer, bliver smidt ind i en ambulance. Så får jeg lov til at passe mig selv. Og det går vel nok 10 minutter, før jeg ringer til nogen af mine familier for at give besked på, at jeg har det godt. Jeg går rundt i mine egne tanker i blæsen, der er derude. Vi modtager 3 skudofre derude, som er meldt som kritiske til skadekommende. Anja bliver kørt til Rigshospitalet, hvor de fortsætter den livreddende behandling. De patienter, som ud fra en lægelig betragtning kunne reddes, er blevet reddet dels af indsatsen på stedet i Fields, og naturligvis også den efterfølgende behandling på hospitalet. I dag er hun blevet opereret 6 gange og får fortsat behandlet sine skudsår. Jeg har haft nogle knæk. Men det er jo det hele. Det er jo, jeg kunne have været død. Altså. Og andre er døde forfærdeligt. Altså, jeg har den dybeste medfølelse for dem, der har mistet nogen. Men jeg kommer op igen, fordi jeg bliver nødt til. Jeg er typen, der fokuserer på de positive ting. Jeg har jo selvfølgelig tænkt meget over hende og håber, hun har det godt. Men hvis jeg møder hende, det vil nok være en kæmpe lettelse på den måde at vide, at hun i hvert fald overlevede, at det vi gjorde kunne hjælpe hende. Nej, hvor er det dejligt at se dig på en anden vinkel af. Ja, ikke også? Jo, for fanden da. Simpelthen i en bedre situation. Jamen, der er sgu ikke meget til. Nej. Du er så god, det er du godt klar, ikke? Det der med at ligge der og bare føle, at man kan høre folk rundt om sig, og der er ikke rigtig nogen, der gør noget, så føler du dig virkelig forladt på en eller anden måde. Og ligegyldigt på en eller anden måde. Da du så kom, så var det ligesom sådan en engel, der kom. Og ligesom gav mig den her tryghed. Du var der for mig. Hvad er det så der? Vi skal have chokoladekage snart. Nå ja, det skal vi. Ja, den er ikke hjemmelavet. Det må du sgu få næste gang. Men vi skal have chokoladekage. Sikkert heller, at jeg ikke snakkede om noget, jeg ikke kunne lide. Ja. Jeg har set så mange sådan nogen være så bange for deres liv den dag. Jeg er ikke særlig stor, ikke særlig stærk. Du er jo stærk mentalt, siden du har kunne gøre, som du har gjort jo. Ja, og det er jo det, at hvis jeg kunne gøre noget, jamen så skulle jeg gøre noget. Og det var så bare godt, at jeg kunne. Ja. Og det var godt, at jeg gjorde. Du kan redde mig. Og det er jeg og min familie, mine 3 børn og min mand, der er evigt taknemmelig overfor. Det kan jeg godt bruge, den arm. Og vi vil altid være bundet sammen på det her, det ved du godt, ikke? Jo. Tak fordi du ser med, og husk at abonnere på vores kanal, hvor vi blandt andre har denne video liggende.